Hvad så, gutter og gutinder? Velkommen til den her nye video. Som sagt, så har jeg overvejet mange ting, både på Twitch og generelt mange ting. Og vi kommer frem til, at jeg rigtig gerne vil begynde at starte på YouTube igen, fordi at vi har skabet så fucking god content til jer her for tiden. Så gutter, jeg vil gerne høre i kommentaren, hvad I rigtig gerne vil se og forvente på kanalen. Skal det være fuldt ud på trading? Skal det også være Food Champions, Weekend Caps og selvfølgelig noget VL, altså Weekend League rewards, hvor vi åbner folks rewards som mine rewards? Skal det være kun udelukkende trading, eller hvad vil I have? Vi også have gameplay, eller food draft to glory account, et eller andet, gutter. I må meget gerne skrive i kommentaren, hvad I rigtig gerne vil se, og komme med forslag. Det kunne i hvert fald hjælpe mig, så det kunne virkelig være super lækkert, hvis I gad lige at gøre det. Til der ser FIFA-holdet jo rigtig lovende ud, som jeg også godt ved på Twitch. Så vi kan godt lave en masse sjov på det hold. Lave points to packs, et eller andet road to glory account. En account, hvor jeg udelukkende trader. I bestemmer det, gutter. Jeg vil meget gerne høre, hvad I siger og synes i chatten eller i kommentaren. Og så ses vi bare til næste video, gutter. Heads up, man. Hygge jer. Hej.